Nå, deres majestæt. Hvad skal de i deres pensionstilværelse? Ingen har jo gjort det før dem. De må jo have helt frie tøjler. Ja, det kan de så sandelig have ret i, herr Andersen. Nej, ved de hvad, det har jeg slet ikke tænkt over. Nej, du. Stik mig lige et grublebeat. Så gerne, deres majestæt. Tak skal de have. Jeg er blevet lidt hip på mine gamle dage. Ja, det er vældig godt, herr Andersen. Mit navn er dronning M2, og ja, de kender nok den første. Hun havde mere magt, men jeg vil stadig være den største. Når alderdommen sætter ind, og ryggen far tror, så ringer jeg til pøblen, som fikser det med skruer. Endelig kan jeg shoppe rundt og tage, hvad jeg vil. Og de skal betale for den. Ej, skal det nu også til? Frihed, frihed. Nå, men jeg har mødt på. Holder pension i en evighed. Hej, Grete. Han er min hype man. Nu vil jeg bruge mine skejser. Har en rimelig fed pension. Smider rundt med apanagen. Og bliver et stil-ikon. Mønter med mit fjæs på, når jeg går rundt og clear. Køber mig en kokjo og en hotter eller 4. Alle kigger stadig rundt, når jeg går rundt og stokker den. Herrerne, de bukker pænt og håber, jeg kan lokkes hen med bedre ting at gøre. Når jeg har fri, jeg sidder på en kirkegård og ryger fed mad og rig. Frihed, frihed. Holder pension i en evighed. I troede, hun skulle krasse af, at den skulle være trist. Men så holdt hun sig en tale, hvor hun råbte plot twist. Nu vil jeg være en crazy daisy, få en ring i mit øre. Rejse til alle verdens hjørner, få en ny frisyr. Download det Tinder og ikke være så from. Men bare den der satisfier, som alle går over og taler om. Nu starter jeg til line dance, skal ud og svinge pjalterne. Hver en Casanova, jeg gik op til sladder og spalterne. Og hvad siger I til, at jeg bestiller en pizza? Så kunne vi hækle en kake og blive stiv på en pizza. Frihed, frihed. Jeg tror, jeg skal have margarita. Holder pension i en evighed. I troede, jeg skulle krasse af, at det skulle være trist. Men så holdt hun sig en tale, hvor hun råbte plot twist. Nej, ved I hvad, herre? Kan I ikke lige hjælpe mig her? Den satte sig sgu lige i ryggen, den der. Nej, ved I hvad, herre Andersen? Nu vil jeg drømme om en tid med Daisy-styredømme, have politiske holdninger, som jeg endelig kan indrømme. Christiane, jeg skal sættes fri, kan ikke slås ihjel. Jeg ruller en til min homie og en til mig selv. Meget flot, deres majestæt. Tak skal de have, herre Andersen. Længe liv, deres majestæt. Det skal jeg nok. Musikken kører, og teknikken var kanon. Står der lige til perfektion, og Kim han lavede lyd. Det var en kæmpe fryd, og publikum i klappede over mig i fed. Det var revyen, håber I nød den, og vi gør det helt igen i morgen. Vi jubilæer, vi fylder 30. Det skal vi fejre lidt mere, end vi plejer. Det er revyen. 25 øre på det.